10 år gammel, da hun skiftede skole igen. 3. gang på 2 år, det var rutine for hende. Hun vidste udmærket godt, hvad der ventede hende, da hun tog hjemmefra. Det samme show, det samme had, de samme kommentarer. Hun var klassens tykkepige, skolen var et helvede. Hun legede altid kun de samme lege, havde altid kun sig selv med, lidt efter lidt medvind. Men hvad hurtigt jeg gjorde, hun lærte at have sig selv, sit ansigt og sin krop. Løg så syg på skole, frygtede timer, kirkede fra dem, hun var bange. Græd sig selv i søvn hver aften, og hendes mor var ligeglad, når hun en sjældent gang var hjemme. Hun var den mindste af 4, man lagde sjældent mærke til hende. Stefan drej, og havde han mulighed for det, fik hun en lussing eller 2, men kun når mor ikke så det, så vi kunne finde på blokkens legeplads, sende knumspunke. Og når I lyttede godt efter, kunne I høre hendes søn. Kan du høre hendes søn? Hun var til en privatfest, en fucked up en af slagsen. Forvirret, fortvivl, kunne aldrig finde tak. Hun følte sig ganske lykkelig, når hun var fuld. Hun endte som altid med at drikke sig selv om kul. Bedøvede bus, halvnøgen i en seng, og en dreng ved siden af hende, fordi døren stod på klem. Hun var så træt, at hun ikke magtede at gøre modstand. Hun lukkede bare øjnene og tænkte på noget andet. Tænkte på sin drøm om at blive sanger i band, om at være på forsiden af blader og masser af fans. Men efteråret kom, jeg blev gravid. Hun var ligeglad, så der folk pegede fingre af hende og råbte af hende på gaden. Og ensomme mænd besøgte hende flere og flere. Hun skulle have råd til sprutstof for babytøj og blære. Men den tog barnet fra hende, og den her blev hun tænkte, lad bare helvede begynde og ikke kan høre en søn. Om lys og mørke, men mest af mørke. Hun råber om hjælp, men ingen hører det. Hun står ude for en hovedbanegård. Det sner, når på vej hjem, og det er tidlig morgen. Hun sætter sin yndlingsplade på sin pladespiller, alene på sit værelse med en håndfuld sovepiller. Hun lukker øjnene, og hun er klar. Visker til englen, kom, tag mig væk herfra. Hun kigger sig i spejlet, og hun græder lidt, forbander den kærlighed, som hun aldrig fik at sælge nogen hammer på døren. Så hører hun ingenting, hun glæder sig bare til det sted, hun skal hen, og I kan høre en synge. Kan du høre en synge? Wow, wow. Den fortæller, at hun har det bedre. I 12 timer har han ikke flyttet sig nogen steder. Han har ventet på at se hende åbne øjnene igen, efter han fandt hende kold og livløs i hendes seng. Hun husker ikke meget, og hun kan knap med kende ham. Han smiler bare og kysser hende på panden en enkelt gang. Han har altid elsket hende, men gjorde aldrig noget ved det. Og hun har været for langt ud til at overhovedet kunne se. Men da han tager hende sådan, ærer hendes hår forsigtigt. Han har noget, der siger hende, at det her kunne være rigtigt. Hun er her stadig, hun er ikke længere bange. Hun lukker øjnene glad for, at nogen hørte hendes sang.